Hurtigere! Ja, så hurtigt skal det gå. Herover. Når jeg klapper dig på en af skuldrene, det er lige meget, hvad det er for en. Sådan denne her, så gør du sådan, du er negativ, ikke? Kig den vej. Er det godt, det han gør? Nu må jeg være lidt hurtigt, ikke? Prøv at se, det skal bare være. Jeg synes bare, det er godt. Jeg sagde, at du var feminin, så gider du krydsbenene, der sidder folk lige nede for. Jamen, det er derfor. Krydsbenene. Der er roligt, der kommer ikke noget i klingen. Det var jeg griner, men jeg ved det. Ja, det var det, ikke? Det, der er vigtigt, det er, at når jeg gør sådan med dig, så gør du sådan her. Og så gør du hurtigt tilbage. Og gør. Du gerne gå meget hurtigt. Okay. Hurtigt rundt igen, ikke? Så det skal ligesom være en... Det er ikke. Okay. Er det godt, det der? Det skal du godt. Hvad synes du? Se på dig. Du skal gøre det hurtigere. Okay. Så gør vi herover. Så det herovre. Jeg skulle lige dreje over. Jeg ved sgu ikke, hvad fanden jeg skal gøre. Og her er der kører. Og det kører også her. Du synes, det der det er fedt. Og du var... Samarbejdsvilje. Men det kan jeg måske ikke få det til. Nu er det fedt, ikke? Og du elsker det. Sådan der. Ej, hvor er det skørt. Yes. Nå, der er fedt. Er der ikke færdig? Okay. Du elsker dem, ikke? Det kræfter du stadig håb. Har du slet ikke nogen evner? Nå, stakkels selv, ikke? Det var bare et eller andet ubehageligt. Og det ved man bare. Ja. Hvor er det dejligt. Det var lidt dejligt, at det skal... Det er skønt, ikke? Man kan godt lide det. Så dejligt. Er det godt nok? Du ved, hvad jeg gør med ham her. Det er jeg gør sgu her. Så rejser du dig op og står sådan. Var du dygtig, Henrik? Og du synes også? Du må godt køre albuerne lidt ned, siger han. Er det hernede omkring? Du synes, det er okay? Og du elsker ham? Nu må jeg sætte du bare ned. Nu kører det. Nu kører det. Lige herinde. Hvad er det så? Okay, skide godt. Prøv lige at rejse dig op. Skide godt. Og det kører herovre. Og du elsker det. Jeg ved ikke selv, hvordan de ser ud. Jeg kunne godt tænke mig at lige se det der. Ham i år, det har været fuldstændig håbløst, så vi lader ham være sig selv. Nej! Tre balloner hver. Tre balloner til dig. Tre balloner til dig. Ej, det er alt for
morsomt. Ej, det er morsomt. Ej, hvor sindssygt ud. Ej, det er morsomt. Ej, hvor Niklas står også skræmt med det der. Og så er der selvfølgelig også 3 balloner til dig. Cedric. Ej, hvor ser han sygt ud. Det er alt for morsomt, det der. Man kan slet ikke trække med. Hvor en tavle. Stop det arrangement. Det er Ej, hvor er det vildt. Ej, lad nu være. Ja, det kan jeg heller ikke lide det mere. Du skal ikke til at det. De kan godt klare det. Okay, og når jeg siger 1, 2, 3, så begynder jeg at få ballonen ind i munden. Okay. Munden. Og. Og nu med skipper. Skipper? Det kan man tegne. Klar, skipper. Den, der bliver hurtigt færdig. Ja, og alle 3 balloner op, og en skipper. Så skal vi finde en ballon.